Goddag. Er det politiet? Jeg tror, jeg skal have fat i City. Ja, det er sådan en 3-dages fest. Det er sådan en 3-dages fest, som jeg nok lige må snakke med dem om. Vi er i gang med at arrangere sådan en festival. Og så tænkte vi, om det kunne lade sig gøre, og eventuelt få spærret noget gade af, og hvordan man forholder sig til den slags. Sammen med 2 andre er vi arrangere en elektronisk poesifestival. Det er noget, der løber af stablen i midten af juli. Den 18., 19. og 20. juli. Er det ikke det? Er det ikke? Jo. Ja. 18., 19. og 20. juli. Vi kommer til at blande elektrisk musik med digtoplæsninger. Okay. Ja. Så. Det var lidt specielt, hva'? Hvad laver du? Østerfej Magtsgade nummer 12. Østerfej Magtsgade nummer 12. Og så @politi.dk. Politi.dk. Er det ikke til at finde, eller hvad? Altså, fordi hvis man, altså, man kan jo bare komme ned fra Østerfej Magtsgade, og så, altså. Snabelag, er det med B eller P? Det har jeg lige glemt. Snabelag, det er jo det der, man skriver. Hvad gør vi, når de krydser den der grænse der? Altså, jeg tænker mere på, hvis der er nogen, der skulle eskorteres hjem, fordi det er rimelig billig bar, så det kan godt være, at det bliver sådan. Undskyld, nu er der lige en, der viser mig det her. Ja, nej, undskyld, jeg er helt væk. Nå, på den måde, Okay, så du kan ikke sige noget om, hvordan man afspærrer en gade. Og så færdselsmanden. Okay, og du ved ikke tilfældigvis, hvad han hedder? Så skal du tale med vores tilladelseskontor. Tilladelseskontoret. Hvad var ham Jørgen der? Er han til at snakke med? Men du må hilse derinde. Ja, det skal jeg nok. Ja. Og rigtig god weekend. Og så hvis I får lyst til at kigge forbi, så det er på Krudts Carport, det er Østerfej Magtsgade nummer 12. Og det er weekend den 18., 19. og 20. Og det er hver dag fra klokken 7:30, og så er der nogle DJ's, og der er nogle live bands, og så tror vi faktisk, det bliver en ret god fest. Ja, okay. Det lyder da i hvert fald sådan. Det kan jeg så prøve så. Jamen, tak for hjælpen. Og have en dejlig weekend.